Hej, mit navn er Julius Bæk. Jeg er erhvervspraktikant i Sønderjysk i den her uge, og jeg har fået stillet til opgave at lave et lille interview, hvor at jeg skulle stille nogle spørgsmål. Og der har jeg valgt at stille nogle spørgsmål til dig, Mark, fordi jeg tænkte, at du som en af holdets anfører vil være rigtig god til at svare på dem. Så hvis du er klar, så synes jeg bare, at vi skal hoppe ud i det. Giv gas. Yes. Første spørgsmål her. Hvem er den mest ambitiøse spiller i truppen? Vi kan tage en af de gamle. Der synes jeg faktisk, at sådan en som vores gode angriber, AK Jacobsen, selvom han er 31 år gammel, så har aldrig set en, der laver så meget pre-injury som ham. Så han er i hvert fald meget seriøs omkring sine ting. Og så ambitiøs, der må jeg tage en af de unge. En Alexander Bag, han får den, og han må have fået debut på landshold og sådan noget. Han tror meget på tingene i øjeblikket, og det skal han også med rette. Hvem er den mest fodboldintelligente i truppen? Garde, han tror, han er det. Men han er jo bare 50 år uden for banen. Det er mere det. Så jeg må tage en af midtbanespillerne, tror jeg. Jeg tror, jeg tager en Mads Albæk. Han er en af dem, der kan se spillet godt. Hvem er mest i styrkelokalet? Jamen, der har vi allerede lidt inde på det, ikke? Anders Jacobsen, jeg tror ikke, han har holdt en fridag, i hvert fald siden jeg kommer herned. Han kører personlig træner på fridagene, så han er voldsom, det må man sige. Men jeg må sige, der er sgu nogle af de unge, de står skarpt. En Stenberg, en af vores unge drenge, han står altså skarpt, det må jeg sige. Det er ikke meget stikflæsk, han spiser hjemme. Nej, det kan gå hårdt. Hvem er den dårligste taber? Der kigger lidt på dig. Ja, det er nok mig. Det vil nok de andre nok sige. Jeg er i hvert fald en sindssygt dårlig taber. Ja. Det skal man være. Hvem er den mest højdruppende spiller i truppen? Ja. Det er sgu nok også mig. Det er sgu nok også mig. Det tror jeg ikke, der kan være nogen tvivl om. Så har jeg hørt, at der bliver spist lidt kage engang imellem. Men hvem spiser mest? Hvem fanden skal jeg nævne? Altså en Paddy Burns kalder vi ham. Altså Patrick Bangor. Bangor, ja. Han har klart den sløjeste krop. Så jeg går ud fra, at det er ham, der spiser mest kage. Han kan i hvert fald godt lide det. Hvem er den sjoveste spiller? Jeg synes faktisk, der er mange, der gør det godt. Vi har en Ronny, en ung en, vi har fået fra Brøndby. Han er sjov på sin helt egen måde. Ja. Altså, jeg er ikke sikker på, at han ved det, at han er sjov, men han er rigtig sjov. En Julius Eskesen gør det også godt, synes jeg. Bare en glad dreng. Hvem der bruger længst tid foran spejlet? Det er i hvert fald ikke Paddy, fordi han ligner... Han er satme sløj. Det er ikke ham. Gardes hår sidder altid virkelig flot. Jeg tror næsten, jeg må sige Ronny igen. Han går i hvert fald meget op i sit udseende, den unge Ronny. Det synes jeg. Hvem er så bedst til at spille FIFA? Jeg kunne forestille mig, at det var nogle af de unge drenge, der brugte det. Jeg spiller i hvert fald ikke FIFA. Men jeg ved, at Emil Frederiksen, han spiller meget. Og jeg har også lavet mig høre, at jeg tror, det er Pete, der også er god. Peter Christiansen. Jeg tror også, han er god. Men Emil, han snakker hele tiden, når han har fået Messi eller andet på... jeg ved jo ikke noget. Jeg er gammel far, ikke? Så jeg aner ingenting. Men han er i hvert fald sindssygt tilfreds med, at han har fået Messi. Okay. Så jeg tror, der bliver spillet en del der. Hvem har det største temperament i truppen? Ja, jeg er selvfølgelig en af dem. Det er helt sikkert. Men jeg vil sige, Anders Jacobsen, han kan altså også godt brænde sammen. Så jeg tror også måske, en Victor godt kunne sådan... Indenunder kunne der godt gemme sig lidt temperament der. Jeg synes, der er flere. En Gardemand har også lidt i sig, så der er nogle stykker, der godt kan byde sig til der. Så nævnte du lidt med de her piger og damer, eller hvad vil du kalde dem? Jamen, altså, jeg synes jo, det er sjovt at have den største player med i truppen. Ja. Altså, jeg har også en som Jannik Leibødt. Nu ved jeg, at han har... jeg er ret sikker på, at han har kæreste på. Nu skal vi lige være sikre på, at der ikke... Men han er i hvert fald en flot fyr, så jeg tror, han vil gøre det godt uden. Ja. Men jeg som familiefar, du ved, jeg har gift mand, ikke, og har børn og sådan noget, så jeg lever lidt mit liv igennem de unge, sådan, jeg skal have lidt der, ikke? Og der har vi Ronny, han er bare altså top. Igen Ronny. Han altså jeg ved ikke hvor mange han egentlig sådan er sammen med, men han prøver sgu, og det får han fandme point for. Så han er i hvert fald en af dem der gør det godt, og der skal bare sten bag igen, altså sten død, ikke? Altså han har stort set aldrig været uden for Haderslev, ikke? Så der kunne jeg godt savne lidt mere. Der skal de give ud til de ældre. Så, men ja, Ronny. Jamen, det var alt, hvad vi havde. Tak for din tid og det var så lidt. Det var så lidt. Det er vi glade for.